I dag skal vi lave vores første blok. Okay. Så nu skal vi lige lave et hurtigt race om den, der kan finde flest grupper af lille monster. 3, 2, 1. Nu. 1, 2, 3. Den her lille gruppe 4. 5. Okay, nu tager jeg lige ud. 5. 6. Okay. Nu giver jeg ham lige 10 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Han er tilbage. Okay. 9 så. 9. Jeg fik også 9. We're tied. Ja, det er sjovt. Jeg fik kun 7, tror jeg. Jeg ved ikke, hvor mange jeg fik. Jeg kan ikke huske det. Nå, nu er jeg færdig med at pisse. Hørte jeg lige nogen sige 3, 2, 1? Ja. Men nu kommer jeg for at se det her. Hvad fanden er det for en marinedans, du laver? Hell no. Lunde så dia muda biar bedarina, lunde så dia muda biar muskatena. Anna med dia muda dia muda det. Makkerelej. Okay, hvem har den hurtigste time for at komme hele vejen herhen? Derovre. Lige hen mod muren. Hvem kan... Tror du, det er dig, der vinder, eller mig? Nej. Jeg holder et kamera i hånden. Du vinder. Jeg holder et kamera. Lad os se, hvem der vinder. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, 6 sekunder for ham. Det er svært at beat. Kom tilbage, mit løb. 1. Okay, godt, glem det. Jeg behøver ikke at tælle. Okay, min tur. Får du lov til at filme mig? Yep. Okay. Vent lige. Ja. Okay. 3, 2, 1. 4, 5 sekunder. Nej! Oh no. Manden tror, han kan fedt ind i den der. Imens han kører. Det gør jeg. Lad os se, hvis man kan. Så. Nu skubber vi ham lige. Skubber ham lige. Så tror han nok, han er Daisy. Chosen! Takuchi! Nå. Ja, jeg skal nok stoppe. Fint her. Her! Chosen Takuchi! Vi har ham! Ja, okay. Ja, det var det for ham her. Nu skal han gemme sig, jeg tæller til... Det er et ret stort område. Måske 20. Der er masser af buske, så. Måske, ja, 15. 3, 2, 1. Og når han har fundet mig, så finder jeg ham. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Jeg kommer alligevel bare nu. Okay. Så dårlig han er til at gemme sig. Check the easiest of easy spots in the whole world. Så jeg ham lige. Der er ikke en af de der motorcykler. Så til vi skal finde ham. Nej, han er ikke fundet. Okay. Hør det et eller andet. Ret typisk Miko.
Nå guys, så venter vi. Der er nogle personer og siger til Miko, at jeg har givet op. Jeg giver op, Miko! Var du derovre? Jeg så dig ikke. Så du mig? Jeg var bag ved den. Helt bag, altså lige her ved træet. Nå, okay, så er jeg bare blind, ærlig. Jeg er blind. Kom med, hvis I så ham, da det var. Så kom med, hvis I så ham på vejen, mens jeg løb. Så ja. Nå, lad os se, hvis vi kan finde noget andet at lave. Okay, nu skal jeg finde Annie. Ja, mig. Så kig nu. Tæl. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hvor er den her mand? Jeg skal finde den her mand lige nu. Hvor er den her mand? Han er ret god til at gemme sig. Jeg tror, jeg så ham. Jeg fandt den her mand. Ja. Yeah. Lad os se, hvem der kan løbe hurtigst rundt om hele blokken. Okay. Du skal tælle. 3, Nu. Vi ser videoen 2, efter. 1. Annie vandt. Nå, nu går vi op og tager lidt snacks. Efter den. Surprise, hvad det er. Ja, gæt det i kommenterne. Før I ser videoen færdig. Stop den lige. Og så også, kan I gøre det. Ja, stop lige videoen, mand. Så har vi hjemme igen.